Goddag, mit navn er Henrik Råbjerg Nielsen. Det er længe siden jeg sidst har lavet en video på YouTube, så bare lige lidt over med mig. I dag vil jeg vise jer spillet Cubeman. Cubeman er et Tower Defense spil med et par twister. Kommer her. Det har to hovedspilmodes, eller ja, to måder at spille på. Det er Defense, og det er Skirmish. Defense, foruden at det er en normal Tower Defense, som du kender det, har den 6 undermåder. Jeg har ikke spillet dem alle sammen. Faktisk har jeg kun spillet Classic, så jeg kan ikke sige meget om de andre. Men Endless lader til at være rimelig åbenlyst, fordi den siger Classic Gameplay, uendelige angrebsbølger, som det egentlig hedder. Hold ud i så mange bølger som du kan. Mist alle liv og spil derover. Rimelig åbenlys, synes jeg selv. Men vi tager lige et spil Classic. Jeg vil måske også vise jer et skirmish-spil. Så. Og banen er klar. Fint. Så lad os begynde. Okay. Det der sker her er, vi har 7 forskellige slags mænd. Der er en god taktik med, at vi bare lige spammer lidt af de her standardmænd. Grills. Ja, de hedder grills. En standard grunge, kan man vist godt kalde det. Og her kommer, se, nu kommer det lille twist. Jeg foretrækker at se det fra den her. Se, man kan bevæge mændene. Helt fantastisk. De spawner fra den her tingest. Spawner. Og gå ud der, hvor du har sagt, de skal gå hen. Så det er temmelig. Ja. Så vi har råd til en grill mere. Vi tager en grill mere. Se. Men grunden til at spillet hedder Cubeman er, fordi de ligner meget kraftige Lego-mænd, synes jeg selv. Det der oppe af antallet af cubes du har, det der er dine score. Det er bølgenummer ud af hvor mange bølger der er. Jeg vil gerne lige vise jer en flint. Flint kommer her. Flint kommer for sent. Flint kommer lige i tide til at blive slagtet. Nå, dog ikke. Lad os få Flint længere ned. Flint døde. Ikke så heldig. Lad os få en grill ud. Og lad os få en Flint ud også. Jeg vil også gerne vise jer en Modi. Nej, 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 nej. Nej, nej. Nå. Der mistede vi et liv. Der mistede vi 2 liv. Ikke så heldig. Det tal der ude for hjerterne er antallet af liv. Nu taber jeg. Ej, det var da genialt. Jeg kommer til at spamme dem her nu. Ej, de kommer jo i stormløb. Nej. Og der kan kun stå en mand på hver plads. Glemte jeg vist at sige. Nå, lad ikke til at de kommer forbi nu. Nå. Lad os tage den anden viewpoint. Man kan rotere. Altid dejligt at kunne. Ikke selv om. Vi går tilbage. Giver sådan en dejlig taktisk overblik. Jeg synes min mænd står lidt skæv. Jeg tror lige vi venter til vi har råd til en Modi. En Modi er en mortar. I vil se hvad han kan. Jeg får råd til. Og man kan bruge nummertasterne på keyboardet, eller på tastaturet faktisk,
til at vælge ens mand, som jeg gør nu. Nej. Du kan sætte farten op og ned. Jeg foretrækker ned. Lad os få spammet nogle af dem her. Jeg tror jeg vinder lige knap. Ej, nu kommer der en flammekaster med. Flinter er en flammekaster, en Modi er en mortar, en grill er bare en grunt. En standard pistolmand. Så har vi Fred. Han har en frysestråle. Ricky har en raketkaster. Laszlo er en lasermand. Og Mike er principielt en medic. Har ikke lige spillet med ham så meget. Men han dør forholdsvis nemt. Desværre. Lad os lige spamme nogle af dem her. Ej, jeg vil gerne vise jer en Ricky. Jeg skal så lige sige, selvom spillet ikke har specielt god grafik, så er det rimelig svært. Det er muligt, jeg får det til at se nemmere ud, end det virkelig er. Men jeg garanterer for, det er svært. Man skal bruge hjernen. Ved du hvad, det kan være, at jeg lige overlever? Det kan være, at jeg lige overlever. Det vil være dejligt. Jeg hader dem her. Jeg vil gerne vise jer en hel bane. Måske 2. Okay. Nu skyer de på mig. Jeg tror, jeg lader ham her hernede. Modi! Død Modi! Modi døde. Jeg vil have en ny Modi. Ja, man kan flytte med dem. Og du behøver faktisk ikke micro som så meget som i andre strategispil. Undskyld. Har jeg i hvert fald fundet ud af. Hvorfor bliver de sorte? Jeg har altid undret mig over, hvorfor bliver de sorte? I mig, jeg tror bare det er en bug eller en glitch. Ikke noget jeg vil tage mig af. Se, fjenderne kan skyde. Rimelig. Se, der har vi en mortarmand. Se, den her cirkel, eller 1, 2, 3, 7, 8, mange kante, viser rækkevidde plus dens line of sight. Det lyse område her er det, den kan se, og det den rimelig hurtigt kan reagere indenfor. Hvilket jeg selv synes er smart. Vi skal lige have en flint op. Jeg vil virkelig gerne vise alle karaktererne, hvis jeg kan få lov til det. Men det lader det ikke til. Desværre ikke. Jeg vil prøve at spare op til en Fred, så I kan få lov... det var hurtigt. Nu skal I få lov til at se en Fred. Måske er det nemmere at placere ham herfra. Ved en, ikke? Min FPS er ikke specielt god. Den er på 7K lige kan jeg se. Unødvendig oplysning. Hvis jeg så også kan få lov til at vise jer en Ricky, det vil være fantastisk. Fred skal lige uden for skudlinjen, så kan Grunsen her komme til at sige hej. Og Fred må gerne komme længere ud af skudlinjen. Lad os spamme dem lidt med flere grills. Han har en frysestråle, som vist nok holder dem tilbage.
I hvert fald være det mest logiske. Har råd til en Modi. Har ikke brug for en Modi. Vil have en Ricky. Ricky koster 50. Ja, også få nogle af de her cubements frem. Har vi råd til en Ricky nu? Vi har faktisk råd til en Ricky. Eller en Laszlo. Vi tager lige en Ricky først. Og så må vi se, om vi får råd til en Laszlo senere. Det håber jeg virkelig, vi gør. Fordi han er virkelig han er virkelig god mod at have mod bosser. Hvilket jeg tror er sådan en her. Jo, boss. En boss kan smide artilleri i hovedet på dine mænd. Så samtidig er det bedre virkelig at smide grills ind. Og det er muligt, jeg bliver nødt til det, før jeg kan smide en Laszlo ind. Jeg har stort set vist jer, hvad de alle sammen kan. Bortset fra, Laszlo kommer og siger hej. Og så smider vi en grill ind. Jeg kommer desværre nok ikke til at vise jer Mike i dag. Måske på et senere tidspunkt. Synes I, jeg skal lave en let's play? Skriv endelig i kommentaren, hvis I synes, jeg skal det. Jeg gør det gerne, hvis I synes. Jeg synes selv, det er et godt spil. Jeg taler nok ikke så meget. Jeg laver en infovideo senere. Og min mænd brænder op. Temmelig bogstaveligt. Laszlo der, han skal bare beskyttes. Hvor der er et frit felt. Der kan stadig kun stå en mand på et felt. Det er lidt irriterende samtidig. Og nu dør min Morty. Og jeg vil meget gerne have de der grills med op og sige hej. Lad os få dem helt derop og sige hej. Lad os få en flint med op. Lad os få en flint. Lad os have en flint. Flint kommer herned og siger hej. Jeg kommer ikke til at vise Mike i det her spil. Og måske gør jeg alligevel. Sådan. Sådan. Forkert. Vi prøver lige en gang til. Og så prøver vi at smide Modi herhen. Og se hvad der sker. Så prøver vi så at smide vi prøver lige en gang til. De ser virkelig ud som om de kunne brænde op. Og du skal tilbage til de andre. Måske får jeg lov til at vise jer Mike, men det er ikke sikkert. Han koster 100 af en meget god grund, og jeg mangler omkring hvad en Laszlo koster. For uden det jeg har nu. Jeg har råd til en Fred, som I har set. Jeg vil meget gerne vise jer hvad Mike han kan. Hvad er det her? Det er en flint. Flint skal op. Og grill må meget gerne komme længere op. Se, Laszlo skyder med laser. Laszlo er fantastisk. Jeg har 70 point her. Ikke så heldig, ikke så heldig, ikke så heldig, ikke så heldig. Jeg kommer ikke til at vise Mike her. Jeg vil meget... Af taktiske årsager vil jeg hellere have en Ricky. Og en grill mere. I øjeblikket skal jeg bare lige have dem her stoppet så meget som muligt. Jeg skal bare holde dem tilbage. Raketter. Jeg kan godt lide raketter faktisk. Og jeg fik en achievement. Den siger first time you earn a silver medal. Jeg har lige vundet en sølvmedalje. Okay.
Hvis I lige exit to menu, så prøver vi lige en skirmish. Og vi prøver lige mod en computer AI. Jeg har ikke prøvet mod en human. Jeg har heller ikke lige lyst til lige nu. Den her er forholdsvis nem at kontrollere i. Så, den prøver vi lige. Og vi